skal der ikke på. Ja, du er godt nok lige dygtig. Ja, men min er altså lidt større. Ja, skal jeg prøve igen? Hvad for en kan du synge sang? Ja, hun er skrevet skarpt, du. Så står hun lige ud. Ja, det er godt. Ja, du er ret dygtig til det der. Ja. Det var godt, jeg lige vidste dig, hvordan man gjorde Det var det. mig.